Jeg kan ikke tage hurtigt. Jeg er sådan lidt stresset. Jeg er presset i stressede situationer. Jeg er fortsat. Jeg er klar til at bruge min jiu-jitsu. I'm ready to utilize my self-defense. Jiu-jitsu, crazy jiu-jitsu. Martin Anstand og Mikkel. Hvor Martin? Skal Patti give listen til Sjøen? Skal Patti? Hvor? Den tre liste er færdig. Om 4, 5, 6, 7 kampe. Hvornår skal vi sige til, når der er 4 kampe? Ud til siden. Placer. Ud med det.